Jeg vil koge lidt ris nu her. Og til en portion ris, til sådan cirka 4 mennesker, der bruger man 3 dl ris. Sådan her. Og 3. Og dem skal vi lige have skyllet igennem. Det kan godt være, at der er lidt støv på og sådan lidt forskellige nus. Og det skyller vi lige igennem. Det vil sige, jeg hælder lige lidt vand over min ris her. Og så er de for at rode godt rundt i dem. Så kan man godt se, at vandet bliver en lille smule uklart. Og det er det, vi vasker væk nu her. Så tror jeg, at de skyller godt igennem. Så hælder vi dem lige over her, for at sigte det her lidt nusset vand fra. Fordi det sidste ris med her. Sådan. Op i en gryde. Sådan der. Og til 3 dl ris, der skal vi altså bruge 4,5 dl vand. Sådan der. 2. 3. 4. Og en halv. Sådan der. Nu er der ris og vand i, og skal vi have en lille smule salt til at give lidt smag. Og så putter vi låg på. Så skal risene bare lige op og koge, altså bulder koge, og så skruer vi ned på lav blus, og så lader vi dem lige simre færdig. Og så tjekker vi dem lige om lidt, om alt vandet er blevet optaget. Når alt vandet er blevet optaget, så er risene færdig. Så nu går der lige 2 sekunder. Sådan der. Hua. Nu kan man se, at nu koger risene rigtig godt. Og nu skal vi skrue ned. Nu skal det bare simre, så det går fra stort blus til lille blus. Helt lavt, og så skal det bare stå og simre et par minutter mere. Når alt vandet er opsuget, så er risene færdige. Så tror jeg, at risene er ved at være færdige. Der ser i hvert fald ikke ud, som om der er noget vand her tilbage. Man kan lige tjekke hernede. Det er helt kogt tørt. Risene har suget alt vandet og blevet rigtig fine. Rigtig fine og luftige. Så vender jeg dem lige en gang her, for de kan godt have sat sig sådan lidt tungt sammen i gryden. Så nu vender jeg lige, så det er rigtig luftigt. Man kan godt se, at det vokser næsten til dobbelt størrelse, mens jeg vender det her. Og så er det jo vigtigt, at risen ikke koger ud til sådan en gang grød. Men bliver sådan fint små nogen med bid. Mm. Sådan der. Så er der ris klar. Til en masse forskellige retter. Dejlige løse ris, luftige fine, og kogt, så de stadig har en lille smule bid. Rigtig god fornøjelse.